Halløj, og velkommen til den her video, hvor vi i dag spiller Defron. Og det er simpelthen et Iron Man Defron. Jeg tog det her skin på, det var det mest Iron Man-agtige. Ej, der var selvfølgelig det, ham der Carbide. Han er mere Iron Man-agtig måske, men jeg kan bedre lide hende her. Og hun er ny, så hende bruger vi. Men det er simpelthen en eller anden, der hedder Fortnite Creative Tutorials, tror jeg han kaldte sig selv, eller sådan noget. Jeg har aldrig set det før, men det var faktisk mega godt map. Hun har så spillet det, okay, så derfor jeg kan sige det. Det var meget godt map. Og han trollede også en del og sådan ting. Jeg synes, det var grineren. Så I får en klips af det map her, men inden selvfølgelig kodekøne ind i itemshoppen, så er jeg så bare super duper dejlig. Og så skal jeg også lige sige, at I gerne må subscribe og like videoen selvfølgelig. Og en anden ting, det er, at jeg har rundet 500 følgere ind på Instagram. Og hvis I ikke er der allerede, så gå lige ind og følg mig. Jeg overvejer lidt, hvis jeg runder 1000, så måske lave en lille V-box giveaway eller et eller andet. Men der er selvfølgelig lidt vej nu. Men hvis jeg bruger Instagram regelmæssigt, så går det lige ind og følg mig. Link er nede i beskrivelsen. Iron Man Defron. Sidst jeg spillede Defron, det var Caesars. Og det var svært. Som sagt, hvis nogen af jer er klar over det, så er der ikke selv. Jo, det gør den. Shit, skal jeg så sidde og vente i et minut? Ej, det er selvfølgelig uheldigt. Så kan jeg snakke lidt imens. Ja, sådan. Altså, sidst jeg spillede Defron, der spillede jeg Caesars. Og der var det sådan, at jeg brugte halvanden time på at komme til niveau 11. Og så kom den der bug med stormen, der kom, og jeg døde og kom ikke længere. Og så hvis I følger med på min Instagram, det er der nogen af jer, der gør. Jeg har lige rundet omkring 500 følgere derinde. Så var det sådan, at... Nu skal jeg også stille sådan ikke mere distraherende. At så prøvede jeg mappet igen dagen efter. Og det map, det klarede jeg så i løbet af... Hvordan tog det? 10 minutter. Jeg klarede ikke mappet, men der var altså til niveau 11, hvor jeg ikke kom længere end sidst. Det tog 10 minutter at komme dertil. Og jeg klarede niveau 11. Og så døde jeg sådan, eller ikke døde, men jeg kunne ikke komme længere end den dumme trap tunnel. Virkelig svær trap tunnel. Som var vist niveau... 13-14 stykker, noget af den stil. Ja. Så skal vi have det her på, eller hvad? Er det Iron Man-agtigt? Velkommen tilbage, Mr. Stark. Okay, så min uniform er blevet fjernet. Mens jeg er i space. Og hvis folk ikke ved det, Jarvis, det er dragten. Iron Mans dragt, den hedder Jarvis. Så... Kan jeg have alt det her med, eller hvad? Okay, jeg skal have den med, okay. Okay, de er one shot. Okay, au! Det er godt, det er godt, de er one shot, tror jeg. Ja, det... Det er nok meget fint, de one shot, tror jeg. Vi prøver lige... Ja, det... Yes. We go again. Er vi lige... Sådan der. Sådan. Skal vi bruge jetpack igen nu, eller... Der er et checkpoint. Mister vi det? Ja. Okay, så det er hacket og disable, eller... Og gør så han ikke kan gøre noget ham der Jarvis der. Det er ham, der snakker til mig, eller skriver en tekst der. Hvad er det her for noget? Hej. Og så er det her. Okay, så jeg skal altså, manuelt overskrive ham. Det gik ingen mening, og det var dårligt det der. Hvorfor er det hop så svært? Nu har jeg den, er jeg klar? Nemme. Større hop. Altså. Jeg skal ikke til allerede nu, vel? Det går ikke. Det er næsten første level. Han gik af der, perfekt. Oh fuck. Okay, det var faktisk svært at regne med det. Jeg tænker sådan, stille og roligt default. Jeg ved godt, den hedder ikke default i beskrivelsen. Men det plejer alle defons ud over Caesars næsten at være. Det er det her ikke. Så det er good to know. Okay, så skal jeg lige herover. Ja. Ja. Trap går af. I don't like this. Tak. Det. Ligesom jeg ikke kommer langt nok med den der. Det er lidt uheldigt. Så kig over. Dommer. Jeg synes måske, at det bare er derovre.
Hvad er det, jeg laver nu? Helt ærligt, hvad fanden har jeg gang i? Hvad sådan her? Hvordan skal man komme derind? Åh. Fuck, det virker heller ikke. Det er som, jeg kan ikke komme langt nok. Det virkede. Okay, så jeg skal bruge et hul over Hulkbuster. What the heck is that? Ja, det er Hulkbuster. Det er Hulkbuster, tror jeg. Ah. Og... Yeet, okay. Der er et hul i den trap, der, det kan jeg godt se. Der er også et hul der. Oh my god. Hvor var den henne her? Sådan der. Okay. Her der skal man bare... Og sådan her, og så skal vi lige over her. Nej! Langt siden jeg har brugt knivhop. Jeg kan se en turret-mand på mappet. Det er måske det, jeg lige skal... lige fjerne mappet. Inden... Minimap. Sådan der. Skal vi have noget? Traps? Nope. Traps? Jeg forbinder traps lige nu. Ingen traps. Nice. Det er det workshoppen. Så hvad fanden? Oh, fuck! Hvad har du lavet med din workshop? What have you done with this place? Og han spawner igen, tror jeg. Gør han ikke? Det var dårligt. Det var rigtig dårligt. Nej, fuck, han spawner igen. Det er rigtigt. Så hvor skal jeg hen? Skal der over, but how? Så der over på, jo. What the heck am I? Ah. Ikke det skal dø. Så skal jeg... Skal jeg herop? Og herover, eller hvad? Nej. Hvordan skulle jeg ellers... Kan jeg hoppe direkte over på den der? Nå, det kan jeg godt. Okay, og så skal jeg derover på. Ja. Ah, for... Ui, ja, der kunne jeg ikke løbe. Okay, så hop her. Ja, og så skal jeg lige lande her. Nej, nej. Okay, så skal vi også huske det over den her gang. Jeg hopper, for jeg tør jeg ikke at være hul i den der. Skal vi skal med nu? Jeg lige gøre det der. Skynd dig. Åh, oh, shit. Okay. Okay. Ej, jeg kan klare det. Det er vel det vigtigste. Og ikke stoppe så meget op. Han har virkelig ikke meget tid til at samle impulsen op. Gå over på den, og så kaste den sådan nogenlunde også. Og der. Ja, ja, ja. Ramte det i checkpoint her. Det gør jeg. Og så det her. First security. Okay. Jeg kan snart starte med at rekalibere. Og så det her. Ah, man skal den her vej ned. Okay. Lige så den spawner. Hvad er det her? Det er som dør. Ja, okay. Okay. Okay, så lige så den skal jeg ned. Ah, fuck, det nåede jeg ikke. Okay. Nå, på den måde. Okay, så skal jeg bare løbe her. På den måde. Ja, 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 ja. Ja, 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 ja. Okay, ikke at tænke, det var en af mine styrker. Okay. Først balancesystemer. Eller hvad, jeg forstår ikke helt. Nå, det er fordi vi skal... Har jeg fået dragten nu, eller hvad er den? Jeg er helt... Jeg er for lidt forvirret. Okay, jeg skruer lidt ned, og det larmer af helvede til. Det er ikke der, det er der. Åh da, nu kan vi høre noget igen. Åh, den skal man stå på? Okay. Men den fungerer jo ikke. Ah, wait what? Wait what? Ja, nu forstår jeg. Jeg er ikke fuldstændig retarderet, kun lidt. Kun sådan 70%.
Ja. Den der bil må godt holde kæft nu. Jeg har klaret bilen. Kan jeg godt... Lad os stille. Det skal endnu mere lyd af. Der er nogen skruet endnu mere ned. Ah. Ej. Sådan der. Okay, så nu skal vi have gang i våben. Så man kan gå på det her, eller hvad? Ja. Så vi skal... Nej, hvad? Nej, hvad? Nå, der er sådan en deroppe. Okay. Ej, skal man nå? Nå, man skal bare... Okay. Ah, okay, det var den forkerte. Ej, det er uheldigt. Det var den... Ja. Jeg kan nødvendigt skifte sniper. Okay, så vi gør sådan her. Den har ikke skiftet. Hvorfor skifter den ikke? Jeg tror ikke, hvorfor skal jeg knapper det derfor. Vi gør lige sådan her. Okay, jeg ved at... Ja, det er lidt uheldigt. Okay, sådan der. Sådan der. Okay. Jeg sad og trykkede på 2 og 3, dengang den var 1 og 2. Det er selvfølgelig lidt uheldigt. Okay, så først der skal i gang. Åh, oh, fuck. Yes. Så skal vi... Lige have den triggeret. Lige... Sådan. Sådan. Og så er der en impulsgranat. Og... Superhero land... Åh, oh, shit, skal man lande? Ja, man kan ikke bare hoppe og kaste den ned. Det virker ikke mere. Så man skal lige kaste noget, så skal man ned og lande på den. Sådan der. Yes, yes. Og... Så skal man teste suit af den dragten, hvor stærk den er. Okay. Så man skal lige... Nej, ikke heller ikke. What? Nå. No. Nej! Det skal løbe heldigt. Sådan der. Ja, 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 ja. Okay. Så der er. What? Det forstår jeg ikke helt. Man står helt her, og så... Wait, what? Og der er mere? What? Jeg havde lavet en jetpack på. Eller hvad? Jeg samlede den op der. Okay, så jeg skal nå sammen. Holy shit. Okay, det er ikke nemt det her. Okay, fanden. Det er ikke nemt. Ah, dommer, helt ærligt. Den der. Sådan, nu skal jeg lige ind her. Åh, shit, jeg skal ned også. Okay, det var bare sådan, man skulle gøre det. Pyha! Pyha, pyha, pyha. Nå, vent, hvad? Eller var det 2 der? What? Nå, okay. Skal gang i hop igen. Okay, så skal vi... Åh, sådan, på den måde. Okay, ja, okay. Det var ikke sådan. Yeet. Okay, og hvad skal man her? Okay. Jeg skal selvfølgelig ramme 5'eren. Nej. Fuck, det er svært, mand. Åh, oh, det er jo virkelig svært. What the heck? Yeet! Okay, så skal jeg videre.
Ja, okay. Okay, så skal vi... Det er sådan, okay, det er nogle svære ting, man skal have her. Jeg kan godt lide det. Den lige går af, tak. Op her. Ja, selvfølgelig. Vent, han døde ikke. Han døde. Og der er flere, eller hvad? Wait, what? Nå, det er der også. Nå, jeg tænker, jeg sprang ud af luften, okay. Åh, det er dumt det her. Okay. Okay, så skal den nakke den begge to ind for 10 sekunder. Tror det der. Okay. Sådan her. Fuck. Wait, what? Nej, så kommer solen tilbage. Nej. Ej, det er trist det der. Oh my god. Ja, ikke solen. Uha. Okay, kalde B... What? Mads ting, mens man flyver. Hvor står der her? Go, go. Hvordan virker det her? Jeg forstår det ikke. Nej, der er ikke nu. Go. Nej, den kom der. Okay. Okay, jeg står her. Få den væk. Ja, okay, så er vi gode til, så forsvinder den der. Nej, den bliver der! Last! This is annoying. Bare line den op her måske. Ja. Oh fuck. Her skal vi så ned og flyve rundt her. Oh ja, jeg tror jeg bombede den der. Perfekt. Shadow bomb. Der. Jeg kan ikke læse noget. Eternal clock. What? What? Nå, der kommer sådan en barriere. Oh. Okay. Der kommer sådan en barriere lige om lidt. Ja, og så går vi, og så skal vi op ad den her. Fuck. Og så skal man så time med at komme ind den dør der med et dobbelthop. Okay. Det er selvfølgelig ikke det nemmeste hele. Oh fuck. Kan ikke bare hoppe lige op? Nej. Så man kan lige nå op, og så skal man simpelthen... Problemet med det her, det er bare, at man kan ikke... Altså, det er... jeg står og kigger direkte ind på væggen, når jeg gør det her. Og holder W inden, men alligevel så flyver jeg ud til alle sider. Hvilket gør det et kæmpe problem. Hvad hvis jeg ikke trykker W? Det er jeg nødt til at gøre. Jeg begynder at rykke til siderne der, og så bare holder W inden og kigger lige ud. Når man skal... Nå! Jeg tror, man skal nå at hoppe ind i døren. Man skal bare skynde sig op så hurtigt som man kan, så kan man nå at gå ind. Okay. Ja. Kom hurtigt op. Nej, det er ikke nok. Nej. Oh my god. Nej. Fuck, det er svært, mand. Ja. Er jeg done? Okay, ind. Okay, er jeg slutten? Nå, så den måde. Så man skulle klare alle de her ting for at få dragten i gang igen. Okay, det er jo vildt svært. Wait, what? What the fuck? Okay. Så jeg er ikke færdig. Wow. Wow. Oh my god. Okay, så går vi det bare igen. Så skal vi bare ud og nakke en maske ud fra.
Du gør sådan her. Og så skal vi bare afsted, eller hvad? Jeg kan ikke forstå, du er også mærkelig i slutten. Oh fuck! Shit. Det er imellem der, yes. Lige imellem her også, stille og roligt, ikke blive ramt. Dø! Dø! Den her vej, ja. Nu får man... Jeg må godt... Om jorden. Okay, fair nok. Åh oh shit, der var den væk, okay. Den her skal lige lande og bait, hvad for. Wow, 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 yeah, yeah, ma... Oh my god. Så skulle jeg hoppe. Oh. Så skal vi lige hoppe her. Hop. This map is so stupid. Ja yeah, tak, okay. Okay, 6 mini arc reactors har de stjålet. Og dem skal jeg hen og finde i den her by herovre. What? Sky platform, det må være den der. Okay, så er der 5 herinde. Og nu er der skæmmelej lige pludselig. Og det er dit, okay, sådan nogle der skal have fat i. Det er selvfølgelig uheldigt, at der er sådan en her. Den er oven på mig. Jo, en ramte mig. Der er også en. Der er to. Ja. Og der er våben. Ah, for fanden. Nummer 3. Jeg er også tæt på mig med eller andet der. Oh my god, han irriterer ham her. Okay, pas på traps. Stupid, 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 stupid. Okay. Vi er vel heroppe også. Og der er også en trap. Det kan også være en odd. Og der mangler vi en. Er jo måske oppe i den her nu. Du er den der kigger i den anden. Det går der en oppe i den her. Ja, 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 jeg tænkte nok. Okay, det var 5 her. Så skal vi herop. Ah! Der er ikke en trap den gang. Nej, okay, jeg tror lige. Okay, jeg lod ikke. Ah. Okay, det var en lidt federe end sådan en slutning. Jeg sad bare og tænkte, what? Og så er jeg også stået. Jeg er sikkert bare i gang med min outro. Og det var jeg også. Så nu er jeg i gang med min outro igen. What the heck? Okay, jeg kan godt lide om mapmakerne. Han var lidt irriterende til sider, men jeg kan godt lide, at han sådan trollede lidt. Det kan jeg godt lide, når de gør. Det er lidt... Oh, ups. Man kan godt starte game ud... Oh my god, jeg sad og ventede en minut, for det er ikke bedre. Oh my god. Det var godt. Nå. Men hvis I kunne lide den her video, så må I gerne smide en like. Og så må vi se, om vi kan spille et map af ham her i fremtiden, måske. For det var faktisk meget fedt. I like it. Nå. I til næste gang. Ah, forkert emot. Hvis jeg da lige kunne finde den også, det var super duper. Ja, bare... Nå, det er. Hej!